Martin Ørskov spiller lidt ude af position i dag, nede i midterforsvaret, men spiller egentlig en god kamp udefra. Hvordan synes du selv, det går dernede? Jamen, jeg synes, vi er egentlig fornuftigt styr på det. De vil gerne stå følge ud for, udnytte bagrummet, men jeg synes egentlig, vi har godt styr på det i stor del af kampen. De får selvfølgelig skabt nogle chancer, og de får svært at score på lidt tilfældigt mål. Det er desværre den periode, vi lidt ind i, at der skal ikke så meget til, så indom hvad hedder det, bolden i vores mål. Ja. Og altså, vi får egentlig skabt mange chancer, og der er muligheder for mål. Hvad står man med en følelse her bagefter i en god anden halvleg egentlig? Det er mega frustrerende, fordi jeg synes faktisk, vi får skabt chancer også i første halvleg. Vi er faktisk, nu siger jeg for en gang skyld, det lyder måske forkert, men den her kamp har vi sygt mange chancer. Jeg næsten vil sige, at vi har flere chancer, end vi har skabt i hele de foregående kampe. Og vi så står med nul mål. Det er en stor frustration. Selvfølgelig er det positivt, at vi kommer frem til det, men må man så også bare erkende den sidste kvalitet i de afgørende situationer. Den havde vi ikke i dag. Så den frustration, er det noget, man kan bruge måske i træning i forhold til arbejde og hårdt og få det ud på den måde? Bestemt, men jeg synes, vi har fået løftet os foran på de sidste kamp. Så den frustration, vi havde for den kamp, den synes jeg, vi får ud i den her kamp. Og så nysgerrig var presset. Det ved de godt. Selvfølgelig kunne de have lukket den tidligere, men vi havde dem. Og specielt, at de får en mand vist ud, så får vi faktisk lagt et fantastisk hårdt tryk på dem. Det er ikke altid lige let at spille en mand i overtal, men vi formåede at løfte og virkelig få pres med bold. Og ja, den vil ligge ind over stregen. Der var en målmand og noget karma, der var på deres side.